første, vi skal tale om, er jo så medborgerskab og forskellige medborgerskabsopfattelser. Og jeg har prøvet at sidde og læse den her litteratur igennem, som vi har på semesterplanen. Og i min egen afhandling, der prøver jeg at argumentere for, at ud fra den litteratur, vi har læst, eller i hvert fald blandt andet den litteratur, så kan man argumentere for, at der er 3 opfattelser af, hvad medborgerskab er. For det første, så bliver medborgerskab i den litteratur, vi har læst, anskuet som en status. Der har vi for eksempel Korsgaard, som taler om statsborgerskab versus medborgerskab. Altså statsborgerskab som værende den opfattelse, at vi har visse rettigheder og pligter. Og vi har også Dahlgren, som taler om received citizenship, og taler om, at det er sådan en universalistisk opfattelse af medborgerskab, og den er statscentreret. Det forstår jeg som, at medborgerskab i forstanden statsborgerskab, det er noget, du får af en stat, og det er universalistisk i den forstand, at hvis du først får det, så har du det. Så er det ens for alle. Det er en status, either you have it or you don't. Medborgerskab som status. Så er der medborgerskab som identitet. Og der har vi så Korsgaard igen, som siger, at medborgerskab er noget andet end statsborgerskab. Medborgerskab handler om identitet, det handler om tilhørsforhold, og det handler om kollektiv identitet. Medborgerskab er noget, man har sammen med andre. Og han har de her eksempler med, hvordan at man for eksempel godt kan føle sig som dansker, trods det, at man har tysk statsborgerskab. Som et eksempel. Der er også nogle eksempler med, at man har et religiøst tilhørsforhold, som konflikter med, at man er dansk statsborger. Vi har Dahlgren, som taler om, at medborgerskab også har en subjektiv dimension, at det også er noget, man føler. Og vi har Leno Jensen, som i den her store spørgeskemaundersøgelse blandt danskere taler om experienced medborgerskab, altså sådan noget. Og han har blandt andet spurgt folk noget, i hvor høj grad føler du et tilhørsforhold til din arbejdsplads, til dine medstuderende, til dit lokalområde osv. Så det er det andet, medborgerskab som identitet. Og så det tredje er så et medborgerskab som en praksis. Medborgerskab som noget, man udøver. Og det ser vi blandt andet igen hos Dahlgren, som taler om achieved citizenship, medborgerskab som noget, man gør. Og vi har Leno Jensen, den samme spørgeskemaundersøgelse, hvor han som parallelt med, at han har spurgt om, hvordan folk oplever medborgerskab, så har han også spurgt om practiced citizenship, altså hvad de konkret gør af handlinger. Og vi har sidste gang læste vi Van Sunen, det her diskursanalytiske studie af, hvordan folk de performer medborgerskab på YouTube. Så medborgerskab som status, medborgerskab som identitet, medborgerskab som praksis. Og noget af det, jeg så sidder og tænker over, det er det så noget, som er indbyrdes afhængigt eller indbyrdes uafhængigt? Og der har vi for eksempel Dahlgren, som taler om, at det er indbyrdes afhængigt, at det, at man har status af statsborger, status af medborger, kan være et nødvendigt udgangspunkt for, at man kan kæmpe for en mere bredt en mere bred medborgerskabsstatus eller identitet. Og så har vi Leno Jensen og Van Sunen, som begge to siger, at man ved at gøre medborgerskab kommer til at føle sig mere som medborger. Igen noget med, at de forskellige opfattelser er indbyrdes afhængige. Så er der også nogen, der taler om, de er indbyrdes uafhængige. Og der er for eksempel Korsgaard, som taler om det her med, at man godt kan føle sig som en del af et vist nationalt fællesskab, trods det, at man i virkeligheden har et andet statsborgerskab i en anden stat. Og vi har Robert Asen, som netop i sin teori taler om, at vi må skelne mellem citizen og citizenship. Og at medborgerskab kan folk, der ikke har status af borgere, det kan de godt udøve. Det er så sådan 3, deskriptive opfattelser af, hvad medborgerskab er. Og i tilgift til dem, så har vi så også læst noget om, at der eksisterer forskellige politisk-ideologiske opfattelser af demokrati og medborgerskab. Og konkret så har vi læst om
liberalisme, republikanisme, kommunitarisme og radikal demokrati. Det har vi gjort blandt andet hos Dahlgren, hos Korsgaard og Bakadieva. Og uden at gå ind i en længere udlægning af, hvad de forskellige opfattelser nu indebærer, så kan man sige, at liberalisme har været ifølge den her litteratur, i hvert fald den mest fremherskende opfattelse af, hvad demokrati og medborgerskab er, og de andre 3 opfattelser er så har positioneret sig i forhold til det, selvom republikanisme er ældre sådan rent historisk, men altså det er noget, der er blevet, det opfattelser af demokrati og medborgerskab, de 3 sidste, som er blevet reaktualiseret i nyere tid, fordi at man har sagt det der med, at individet har nogle bestemte rettigheder og har frihed og lighed til at agere demokratisk. Det er ikke nok. Men uden at gå i detaljer af det, så vil jeg sige, at det, der måske er værd at lægge mærke til, det er, at retorikere og også nogle af de andre, vi har læst, de positionerer sig eksplicit som republikanister. Altså Christian Koch og Lisa Storm-Willersen, de skriver specifikt, det er en republikansk opfattelse demokrati, vi plæderer for. Og Dahlgren, han skriver det samme, og skriver så også noget med, at i virkeligheden så blander man jo de her former, ikke? Så man er ikke i en bestemt kasse, men ikke desto mindre, han hælder også til republikanisme. Og i den forbindelse, så vil jeg måske bare appellere til, at vi så er opmærksom på, hvad er det for en normativitet, som der ligger i den opfattelse, hvor at republikanisme, hvis man nu for eksempel læser, nu skal vi finde bogen, den her lille bog, rigtig interessant bog, Mogens Hermann Hansen, Den moderne republikanisme og dens kritik af det liberale demokrati, hvor han så skriver om, republikanisme, det handler også om borgerpligt og borgerdyd, så der ligger også en normativ impuls om, så skal du også gøre det. Du har en moralsk forpligtelse på at være medborger. Og det kunne vi måske godt diskutere. Fordi hvis I begynder at trække på sådan en som Asen, så er han jo sådan lidt mere rummelig og siger, at medborgerskab, det er ikke nødvendigvis noget, vi skal udøve hele tiden. Så han er sådan lidt, slår sig i tøjet i forhold til, at der er den her moralske forpligtelse til, at du skulle hele tiden være ude og performe på den offentlige arena. Nej, du gør også andre ting, og det er okay. Så bare for sådan at tænke, eller få jer til at tænke, den normativitet, der ligger indlejret i sådan en politisk ideologi som republikanisme, det kan vi måske diskutere, hvor meget vi skal fremture med det. Rasmus, vi sidder og tænker på, hvornår er noget så ikke medborgerskab? Altså nu har vi jo diskuteret i klassen under det der Rosa-blog-oplæg, at det er ligesom om, der er en platform, hvor der burde have været udøvet noget medborgerskab, men hvor der ikke bliver udøvet noget medborgerskab. Kan du sige noget om det? Hvornår er noget ikke medborgerskab? Ja, altså jeg kan i hvert fald sige, at noget af det, vi diskuterede i forbindelse med den case, det var, at vi måske ikke nødvendigvis kunne komme med en forventning om, at der partout skulle udøves medborgerskab der. Men at det alligevel var interessant, at Miriam og Kristin i deres oplæg havde kæmpet, virkede det som, havde kæmpet lidt med det her med, at der var en forventning om, at den her talerposition, som bloggeren havde, at skulle det ikke udnyttes til et eller andet mere konstruktivt. Og jeg tænker, altså der findes jo noget teori, som man kunne bruge til at... Nej, lad os sige, hvis det nu var, at inde på den her Rosa-blog, at de begyndte at diskutere, fordi den er jo sådan meget koncentreret omkring forbrug og konsumerisme og sådan noget. Hvis de begyndte at diskutere etik i forbindelse med forbrug, at jeg vil for eksempel ikke købe pels af de grunde, så kunne man sige, at man med Asen, som taler om forbrug som en måde at udøve medborgerskab på, og også diskursivt medborgerskab på, at hvis der udbrød sådan en diskussion, så kunne man måske tale om, at der begyndte at blive udøvet medborgerskab. En anden ting er, at man kan ikke klandre denne her blog, som handler om træning og tøj og smykker, for at det ikke handler om politik eller handler om
en eller anden form, indeholder en eller anden diskussion, som vi anskuer som har relevans i forhold til et politisk fællesskab, i forhold til at udøve medborgerskab, eller hvad det er. Det kan man ikke nødvendigvis. Men der var jo en kritik af bloggen på et tidspunkt, hvor at nordmænd begyndte i andre medier at klandre den her blogger for, når du nu har de her mange tusind unge mennesker, som følger dig, så burde du ikke poste billeder af dig selv som super tynd. Du burde bruge din talerposition til noget andet. Den debat kunne man godt gå ind og analysere ud fra et retorisk medborgerskabsperspektiv i mine øjne. Især hvis det handler om, at folk synes, at der burde ske noget mere konstruktivt, fordi du faktisk har, lad os så sige, en talerposition, at du har retorisk identitet og sådan noget. Så på den ene side vil jeg ikke gå ind og klandre en blog, hvor genren tydeligvis er noget andet, for at den passer ikke ind i vores opfattelse af retorisk medborgerskab. Men hvis der nu er ansatser til, at de på bloggen begynder at diskutere noget, som, altså, hvor at forbrug for eksempel begynder at have en politisk vinkel, eller hvis man uden for bloggen begynder at diskutere dens, hvad skal man sige, manglende udøvelse af retorisk medborgerskab, så kunne man godt begynde at diskutere retorisk medborgerskab i forhold til den case. Men skal det så være politisk? Altså skal der være involveret noget politisk, når man snakker medborgerskab? Nej, altså man kunne jo sige, at hvis man tager udgangspunkt i den her opfattelse af medborgerskab som også handlende om identitet, at hvis der udbrød diskussioner, som på en eller anden måde handlede om, hvad det vil sige at være norsk, eller noget i den stil, som ikke nødvendigvis handlede snævert om politik, men mere handlede om, hvem er vi, der handler sammen, så ville man med et mere rummeligt medborgerskabsbegreb, som også er det her med et tilhørsforhold til forskellige fællesskaber, så vil jeg mene, at man godt kunne anskue det ud fra en medborgerskabsvinkel.